Det er jo lidt mærkeligt, at tilbage i 2019 troede jeg, at nu havde jeg stedt Poul til hvile. Sådan gik det jo absolut ikke. Først analyserede jeg min egen roman op og ned af vægge og stolper og Sønder og Sammen. Og bagefter lavede jeg den om til en rockopera. Og så lavede jeg en slags fortsættelse i form af et par små noveller, som jeg så også analyserede Sønder og Sammen. Og i forlængelse af det så antydede og skitserede en videre fortsættelse ud over dem. Så ja, det har været 4 år, der i den grad har stået i Pouls tegn. Lige siden jeg skrev, at nu var han stedt til hvile, så har det stort set ikke handlet om andet end Poul og efter Poul. Så det er jo lidt mærkeligt. Så jeg ved ikke, om det er slut nu. Det tør jeg jo næsten ikke sige, at det er, fordi det har jeg så troet flere gange, det var, og det har det så ikke været alligevel. Men jeg kan godt nok ikke rigtig se, hvad der skulle være mere at sige. Jeg synes sådan set, at jeg har været rundt om alting. Og det der vel i første runde var drivkraften til at fortsætte, jamen det var vel en reaktion på de her totale misforståelser og den her helt perfide kritik. Det var nok sådan lidt, nej, nu skal I fandme forstå, ikke? Og det har så ført videre til en hel masse andet. Om det lykkedes mig at bibringe større forståelse af, hvad det egentlig var, jeg ville, det ved jeg ikke. Det har jeg måske ikke. Det er svært at vurdere, fordi hvor jeg dengang kunne klage over en fuldstændig forskruet kritik, så må jeg sige, at det har været meget sparsomt med tilbagemeldinger i det videre forløb. Der har været nogle få, det kan jeg jo sige, de har været overvejende positive, men det har været meget sparsomt med tilbagemeldinger. Og så er det jo svært at have en fornemmelse af, hvordan det er blevet modtaget ude omkring, når det har været så sparsomt med tilbagemeldinger. Det er jo svært at vide. Jeg ved ikke rigtig, hvor jeg selv står i forhold til alt det her lige nu. Jeg er nok ved at blive lidt træt af Poul, tror jeg. Og jeg bliver ved at karte rundt i ham og hans liv. Det er jeg nok ved at være en lille smule træt af, tror jeg. Og tror ikke rigtigt, at jeg gider at gøre mere ud af det. Man kan også sige, at det er også lidt mærkeligt et eller andet sted, at egentlig er både romanen og rockoperaen, og men af forskellige grunde, jo endte med ligesom ikke at blive helt færdige, men at ligesom kun foreligge i en grov skitse, og at der ligesom manglede en færdiggørelse, som jeg egentlig ikke rigtig kan se mig selv tage fat på. Det må være, som det er. Og til trods for det Roskilde pris, så er det nok noget af det, jeg nogensinde har lavet, som jeg har lagt allermest arbejde i. Der ligger så mange arbejdstimer i den roman og i den rockopera, så at der er jeg nok kørt lidt død, og på en eller anden måde føler, det her det er slidt op, eller hvad man nu skal sige. Så
Jeg kan ikke rigtig forestille mig at gøre mere ved det. Men altså, det jeg jo altså i hvert fald kan se af det forudgående her, det er, at det skal jeg passe på med at sige, fordi det kan jo altså godt være, at jeg om en uge eller en måned så faktisk sidder og er i gang med et eller andet, som, ja, hvad det nu er, men som på en eller anden måde har noget med det at gøre. Det er jo ikke til at vide. Men umiddelbart tænker jeg, at det her punktummet er, tror jeg. Men ja, det må tiden vise.